En af de kasser, som vi har udvalgt hos Vin til Døren, er en hverdagskasse. Fordi vi mener faktisk ikke, at hverdagsvin behøver at være kedelig vin. Derfor har vi udvalgt 3 forskellige vine, som hver for sig repræsenterer et super lækker glas til en god aften, hvor man nu har haft en hård dag på arbejde, har lagt børnene i seng og sidder og ser 22 nyhederne i ro og fred. De vine, vi har valgt ud, eller en af de første vine, vi har valgt ud, er fra Norditalien. Den er fra Valpolicella, og producenten hedder Risardi. En klassisk karakterfuld vin med masser af frugt og god fadsmag. Den næste vin, vi har valgt ud, er fra Charapatrang i Sydfrankrig. Charapatrang står for mig som noget af det fornemmeste sydfransk vin kan lave fra Languedoc og Roussillon-området. Stilen er meget fornem, og det er en enkelt druevin, hvilket også er meget atypisk fra den del af verden. Den sidste vin er fra Chile, El Descanso. El Descanso på Carmenère-druen. Carmenère-druen er jo en lidt speciel drue, som stort set kun trives i Chile. Den trives også andre steder, men der bliver den mest brugt som en blandingscuvée, altså til blandinger, hvor der også er andre druesorter i, og hvor den lige er måske de sidste 5-15%, der gør vinen færdig. Men for alle tre repræsenterer et godt udbud på, hvad vi synes en god hverdagskasse skal være af vin.